Terkel gik i 6. klasse på Kastanjevangen skole. Hans bedste ven hed Jason. Så Terkel der. Hvad sker der for dig, mand? Er du fresh? Ja, jeg har bare ikke fået lavet min brikregning. Grim hund der. På den anden side, altså, fuck it. Jason kom fra Albertslund, og det var grunden til, at han talte en lille smule specielt. Og grunden til, at han altid gik med et jernrør i lommen. Nedgang, der kommer Johanna. Hun har set dig, Jason. Hej, Jason. Johanna der. Hvad så? Ja, hvordan går det? Hvordan går det? Ja, eller... Ja, hej. Ja, farvel, Johanna, ikke? Hun er helt vild med dig. Jeg ved det godt, når hun snakker bare så klamt, jeg får gøjseren over der, og stille og roligt der. Terkel. Nej, jeg gider fucking ikke at være kærester med dig, mand. Så fat det dog ind i krydderet, din smattede slimsæk, altså. Fuck det shit. Hej, Jason. Terkel der. Hvad fanden hørte du det, mand? Kærester. Men så kunne hun sagt guller, eller hun vil være min kost, eller et eller andet. Du snakker så fucked up, mand. Jeg får Holger Brothagen over det. Hvorfor kommer du først nu? Det er bare fordi... Hey, hallo der. Hvad sker der med Sten og Saki? Hvad mener du? Nej, men fair nok. Altså, de virker bare rimelig indbrændte på dig.